Og sådan ser det ud på Støjer Stadion. Som de kan se, skinner solen, men jeg kan fortælle dem, at det er bidende kost dernede. Vi har netop overstået de 2 nationalmelodier. Der er ikke 30.000 tilskuere. Der er faktisk ledige pladser her på stadion. Så meget mere synes jeg, man kan være lidt forarvet over, at danske tilskuere kun i et antal af cirka 1000 kan være til stede her. Her har de rumænske hold med 3 ændringer fra kampen i København. Nye på holdet, nummer 2 Petrescu, nummer 7 Lakatus, den lynende farlige angriber fra Steaua Bukarest, og nummer 9 Balint, også en Steaua angriber. Vi så lige Lars Olsen oppe og trække lod. Det danske hold har kun den ene ændring, som alle har ventet, nemlig at Søren Lerby er trådt ind, spiller med nummer 7 i stedet for Jan Heinze. Det har de, det danske hold. Og Thomas, det er et hold, som bør kunne klare den opgave, eller har store muligheder for at klare den. De har i hvert fald store muligheder, men man ved aldrig, hvad man kommer ud for. Som Morten Olsen sagde derhjemme, de første 20 minutter er fantastisk vigtigt. Det kan blive kvaliteter, som er nødvendige for hans vedkommende i de næste 90 minutter. Uhyggeligt spændende 90 minutter. Danmarks landskamp nummer 535, og det er en af de aller sværeste på forhånd gennem tiderne. I øvrigt ser det allerede nu ud til, at Sarli Lakatus skal opvartes af Kent Nielsen. Rumænerne spiller med 2 helt fremme, nemlig Lakatus nummer 7 og Balint. Og ham tager Ivan sig af, men lad os se, hvad det her kan blive til. Brian Laudrup ved at komme igennem. Det er godt driblet af Brian Laudrup, så Flemming Poulsen med ind på midten, og der mål! Ærlig scoring, dejlig gennembrud af Brian Laudrup, og Flemming Poulsen stod bare og ventede på at få bolden, som han selvfølgelig skulle have den. Og her efter 5,5 minut, Danmark ønskestarten, som vi alle har tænkt på og bedt om. Frække driblinger af Laudrup, at de dog ikke fik mere det i Københavns Idrætspark, hvor han scorede på den måde, og her står Flemming Poulsen. 1-0 til Danmark, ønskestart. Bedre kan det ikke være. Der er ingen tvivl om, at de i den her situation er meget bange for at komme til at lave straffespark på Brian Laudrup. Sabau nummer 8. Hadi. Og der kommer skud. For bolden rammer Jan Bartram. Og godt for det, for den havde Peter Schmeichel ikke set, den der. Får den igen her, men i mellemtiden er der sparket hjørnespark. Hadi har bolden. Og igen rammer bolden med en dansker. Men denne gang tror jeg, dommeren der må modtage. Hadi nummer 2. Petrescu. Lupo. Og der er Sabau. Så er der ved at være frit skud for Lupo. Rotario i over i venstre siden. Der er stadig ingen mulighed for Schmeichel til at komme frem, og så er der scoret. Udligningen. Det er en kendskærning. Jeg tror, det var Balint, der stod inde foran Schmeichel og fik udlignet det. Der kommer afleveringen fra Rotario. Og det er Lakatus i luften. Og scoring. Efter 25 minutter. Den rumænske udligning en kendskærning. Også efter et langt og hårdt pres. Og han er ikke offside, som de kan se. Og nummer 9. Balint, målscoren. Sabau. Der kommer bare frem for sent. Godt gået frem og blokeret af Schmeichel på skuddet fra Petrescu. Men uhave her. Kæmpe forskrækkelse. Han er offside i øvrigt. For godt en måned siden, må man sige. Ja, men det var man jo næsten forberedt på, da det er som nat og dag, når de spiller ude og hjemme. Så er han igen nummer 2. Og så er målet frit. Og der er scoret igen. Forvirring i
forsvaret, og scoring af nummer 8, Sabau. Og jeg forstår denne rumænske jubel. Det er det. Først Lupo, der er ved at slippe igennem. Og så alle disse kontraer, og pludselig er Schmeichel solgt her. Og Sabau. 8 minutter før pausen. Rumænerne foran med 2-1, og så er det pludselig dem, der har det ene ben i Italien. Som Kent og Ivan skulle kunne stå bedre fast over for deres respektive modspillere på den banehalvdel, som de nu har fået tildelt. Derby. Lars Olsen. Og så 3 rumænere. Michael Laudrup går godt med ned og hjælper forsvaret i denne situation. Det har de. Lakatos helt fri. Er det afgørelsen her? Overlæggeren redder for os. Og Lerby selvfølgelig ud med bolden. Uffa. God detalje af Lakatos. Men da han får overbaseret. Og så er det Lars Olsen, der står inde på stregen. Og det mangler også bare, fordi der var alt. Brian Laudrup var ikke offside der. Det opdager rumænerne for sent. Flemming Poulsen med igen inde på midten. Brian tilbage til Flemming. Kom nu, Flemming! Yay! Den ligger lige nøjagtigt den smule for langt fra Flemming Poulsen til, at han kan få kontrol på den. Men igen, godt opløb. Rumænerne bliver fanget. Tror, de har spillet Brian offside. Det var han ikke. Og se, så lige nøjagtigt. Og den er for farligt spillet. Valent. Og den ruller igen, den blå-gule maskine. Og så Sabau. Og der er scoret så Valent. Og det er nok afgørelsen, der kom her. Efter en god et godt dansk første kvarter her i anden halvleg. Det er der tæt på den iskolde bruser. Et vedholdende rumænsk pres her. Og til sidst udløses i et godt gennembrud af Sabau og scoring af Valent. 3-1. Og Italien er pludselig et meget, meget fjernt land for de danske fodboldspillere. Schmeichel kan ikke gøre andet end at gå frem og takle Sabau, som han gør. Men derved kommer Valent i fri position. Selv med 10 mand. Og der bliver ikke styret mere. Så var Tullio Nanese ser for sidste gang i lang tid i hvert fald det danske fodboldlandshold. Han møder John Jensen på onsdag for Hamburg Sportvejen imod Porto. Men det danske landshold har altså ikke formået at kvalificere sig til slutrunden om verdensmesterskabet i Italien. Det har rumænerne, og det vil sige, at det bliver en VM-turnering noget mere langt set med danske øjne, end man kunne forestille sig. Eller kunne håbe på. Nu skal vi altså håbe på hjælp udefra, som denne stilling antyder. I gruppe 4, hvor det også gælder andenpladsen, har Vesttyskland 7 point. Skal møde i aften Wales. Kan Wales tage bare et enkelt point fra Vesttyskland, så er vores deltagelse i Italien trods alt en kendsgerning. Men det tror jeg ikke, vi skal håbe meget på så. Ja, vi må gerne håbe på det, men vi skal nok ikke tage det som noget realistisk, og hvis vi ser kampen i dag, må vi jo så sige, at det også er helt i orden, at Rumænien har vundet. De spillede en god kamp, og var i hvert fald for levende og for boldsikre for vores hold. Men som sagt, vi krydser fingre for Wales i aften, for jeg mener, at vores landshold har en fremtid, og også ved VM i Italien. Bare ærgerligt, at vi kun fik 1-1, da vi i sin tid spillede mod Bulgarien. Men okay, der er ikke noget, der ved det. Vi må jo rejse os ved det træ, vi er faldet ved, og så komme igen. Ja, med de jublende rumænere, hvis navne står her,
siger vi i hvert fald for et øjeblik farvel her fra Steaua Stadion og stiller tilbage til studiet. 3-1 til Rumænien over Danmark.